Jeg kom til Danmark, da jeg var 13 år gammel, i slutningen af 99. Og oprindeligt der kommer jeg fra Afghanistan. Første dag der landede jeg i Aalborg Lufthavn i Danmark. Til et helt andet verden, end jeg var vant til. Så da jeg har boet 6 år uden mine forældre i Afghanistan, hvor de er politiske flygtninger. Og de når desværre ikke at tage alle børnene med, så jeg blev efterladt af mine forældre sammen med mine søskende. Og på et tidspunkt så vidste vi jo ikke, hvor de var henne. Men da jeg fik at vide, at Danmark, de var i Danmark, der var der gået et stykke tid. Men samtidig så kendte vi ikke Danmark. Vi vidste ikke, hvad Danmark var for et land. Vi havde hørt Europa, vi havde hørt Germany, men ikke noget med Danmark. Automatisk så får man dannet sig nogle forventninger til Danmark og til Europa. Det er, at man drømmer om noget stort. Og der drømmede jeg jo også, at mine forældre har 3-4 biler, kæmpe stor villa og swimmingpool. Det var fordi, jeg sammenlignede det med de rige fra Afghanistan. Og når man er rig i Afghanistan, så er man rig. Så er man rigtig rig. Og det var det liv, jeg forestillede mig. Så det var noget helt andet at komme til. Landet som sagt i Aalborg Lufthavn, og det blæste rigtig meget. Vi havde ikke nok tøj på. Og kommer ud til lufthavn, vi var enormt glade for at se forældrene efter så mange år. Det var overvældende, fordi vi havde jo savnet dem. Alt hvad man kan savne ved sine forældre. Så man tænker ikke så meget over det materialisme. Men stadig der kan jeg tydeligt huske, at vi skulle ud til bilerne. Og der holder så min far sin Mazda 626 rusten. Helt rustet. Og så kigger jeg på far og spørger ham, er det din bil? Ja, det er det. Og vi skulle køre videre til lejligheden og komme til et havne, gamle havnelejlighed. Det var ikke et villa. Der var ikke 4-5 biler. Det var et helt andet verden. Men det var dejligt. Det var fredeligt. Dejlig duft. Jeg oplevede den første tid, at tidligere om morgenen, dagen efter, jeg ankom til Danmark. Jeg havde søskende, som boede her sammen med mine forældre i forvejen, hvor min far han vækker mig tidligere om morgenen. Nu skal du hjælpe din bror. Og jeg kiggede på ham. Hvad skal jeg hjælpe min bror med? Jamen, han skal dele aviser ud, og du skal hjælpe ham. Så jeg gik med aviser med min bror og delte aviser ud, hvor han havde lavet et lille plads i den vogn der. Kiggede rundt omkring, og han samlede flasker. Så siger jeg til ham, hvad skal det til for? Flaskepenge, det er til os, siger han. Avispenge, det er til far. Så det var vores lommepenge. Det er det, jeg kom til. Det er det, realiteten var. At man skal selv gøre noget for sig selv. Det lærte jeg dagen efter. Så de forventninger, jeg havde, det var et drøm. Og det gik meget, meget hurtigt op for mig. At det ikke sådan, tingene forholder sig, som jeg havde forestillet mig om Europa, om Danmark. Om aftenen, der arbejdede jeg i restauranten. Og hvis vi blev opsagt fra restauranten, så tog jeg telefonen på og ringede til samtlige restauranter i Vejle, om de manglede en medarbejder. På den måde så fik jeg job. Jeg har aldrig problemer med at få et job. Så jeg har arbejdet på næsten samtlige restauranter i Vejle, og har delt aviser i alle gader i Vejle. Har arbejdet i supermarked, fritidsjob, hvor jeg fejede gulv til at starte med, hvor vi kalder det for flaskedreng. Og så var der en dag indvandrer, som bor i det lokale område, hvor jeg arbejder. Han er en meget, meget motiverende person, hvor han motiverer andre unge mennesker og giver dem et håb. Så siger han til mig, at i dag fejrer du i butikken her i supermarkedet. I morgen så er du butikschef, hvis du fortsætter på samme måde. Og det glemmer jeg jo aldrig. Og det er det, jeg gør, at jeg har altid bestræbet mig på at gå højere op i mit liv. Jeg blev butikschef som 21-årig i en Aldi-butik, hvor alle mine medarbejdere var ældre end mig. Og som 21-årig, så kom jeg i en lille butik som butikschef. Og da jeg havde spist morgenmad med mine kollegaer, og da jeg gad at arbejde ud til dem, så sad jeg på kontoret og trillede et par tår og tænkte, det her, det kan jeg godt være stolt af. Og i dag, der er jeg selvstændig, hvor jeg har mit eget virksomhed, hjælper andre mennesker, andre borgere, til at blive integreret og være en del af det samfund, som vi har i dag, og bidrage til samfundet. Hjælper de svage borgere til at give dem et håb igen. Som borgere i kommunen, som borgere i Danmark, vi skal tage godt imod dem. Hvor viser vi dem vejen til det rette, hvor de kan bidrage til samfundet. På den måde, så kan vi også lære dem til at stå på sit eget ben. Det er jo hjælp til selvhjælp. Det er vi. Og så har jeg også et godt råd til samfundet, som også altså til kommunen. Der er ingen grund til at holde borgerne i hånd hele tiden. Giv slip, lær dem at stå på sine egne ben.
stille krav til dem, samtidig med at behandle med respekt.